Dating er jo utrolig udbredt. Man kan bruge dating til mange ting. Det er blandt andet at søge kontakt for at få en ny kæreste, eller en veninde, eller bare en at chatte med. Men mange bruger dem også i dag, f.eks. på Senior Contact, til at skaffe kontakter til at tage ud og spille lidt golf, eller gå nogle ture. Nogen har ikke behov for at bo sammen, men de har behov for et fællesskab. Da jeg fik idéen til at lave datingsider, der tænkte jeg, at det var vejen frem til rigdom, og det skal ikke være nogen hemmelighed. Så derfor lavede jeg New Face Dating, fordi hvor svært kunne det være. Og det var jo meget, meget svært, fandt jeg ud af, fordi at folk de skifter jo ikke bare lige over til et andet produkt, bare fordi at man starter det op. Og der fandt jeg så ud af, at efter mange år og mange penge, der blev smidt i det, at jeg blev nødt til at skille os ud ved at lave det, der hedder niche dating, så man ligesom ved, at Excel dating, jamen det hører til de store, fordi det kan man høre på ordet. Vi har også single parent for enlige forældre, Senior Contact for os i den bedste alder, og det henvender sig til faktisk til 50-55 år, og så op efter, hvor mange andre seniorsider, de mener, man er senior, når man er 40, og det synes jeg ikke. Så derfor har vi valgt en ældre målgruppe og holde seriøsiteten i top. Og så fandt jeg en artikel en dag, hvor der var en, der skrev om sit handicap, hvor svært det var at finde kærligheden. Og der gik jeg så ind og lavede handicapdating.dk, hvor vi lavede det igen på deres præmisser, ikke? Og der er jo mange, mange mennesker, som går på de her handicapsider, som egentlig ikke har noget handicap. Jeg havde blandt andet en dame, jeg faldt over derinde, og troede egentlig, at det var spam, fordi hun var alt for flot til at overhovedet være single. Og jeg læste hendes profil, og så stod der, at hun ikke havde forladt sin lejlighed i 1,5 år, fordi hun havde angst, og hun søgte ligesindet. Det er jo også et handicap, som man egentlig ikke tror, for det kan man jo ikke se på folk. Hvis man skal på en af datingsiderne, så en god ting det er at finde nogle vellignende gode billeder. Hellere få gode billeder, end 20 skodbilleder, hvor man ligner en idiot på. Altså virkelig, så nu for at selektere dem. Hvordan ser jeg bedst ud? For du skal jo egentlig ind og sælge dig selv, kan man sige, ikke? Til folk, der ikke kan bedømme dig andet end på et billede. Gode billeder. Sæt dig ned og skriv en fornuftig tekst om dig selv, hvad du godt kunne tænke dig, og eventuelt hvad du kunne tænke dig ved en partner, så man får et indblik i, hvem er du. Så hjælper vi også med at skabe kontakt, det vil sige, er der en, der skriver et brev til dig, så kan du vælge at få en gratis mail eller en sms, at du har fået post. Er der en af dine venner, veninder, fyre, der går på, sender vi dig også en sms i samme sekund, vedkommende går online. Peter er lige gået online, Lisa er lige gået online. Det vil sige, så kan I real time nu skabe kontakt til hinanden. Vi har integreret Messenger i det, det vil sige, I kan chatte med hinanden. Går I på chatten 2 måneder senere, så står jeg sidste 10 linjer på chatten, I kan samle op lige nøjagtigt, hvor I sluttede for 2 måneder siden. Alt er brugervenligt, det er kogt ned til få knapper, og da vi kører online support, nærmest døgnet rundt, så er der problemer med profilerne, er der problemer med noget som helst, så er vi der til at løse det for dig. Excel Dating, Senior Contact og Handicap Dating, der er succesraten stor, fordi de er så specielle, de sider, at er du seriøs, er du søgende, lad os nu sige, at du vil finde dig en partner, så kan du komme derind. Vi har flere tv-stationer, vi har flere medier, alt muligt, der ringer til os og beder os om at finde cases frem. Det kan vi gøre lige så nemt som ingenting, fordi vi har så mange, og fordi succesen er så stor. Og det er derfor handicap dating også er en succes. Jamen det siger sig selv. Det hele ligger i ordet. Handicap dating også. Så jeg vil nok sige, det er nok de mest avancerede sider, der er på markedet. Og seriøse. Det bestræber vi os færdigt på.
solstrålehistorie. Jeg var på vej til Kolding og kører ind på tankstationen for at tanke kaffe. Og så kommer der en dame op og siger, en ung pige. Og så siger hun, er det ikke dig, der hedder Albertus? Jo, men det var det. Er det ikke dig, der er XL Dating? Jo, det er det. Nu skal du høre her. Og så spænede hun ud, trak en mand ind i højre arm og siger, her, vi har fundet hinanden på XL Dating. Vi er gift nu. Vi vil bare takke dig. Det er jo meget følelsesladet at arbejde med sådan noget her, ikke? Du kommer jo i kontakt med utrolig mange mennesker, ikke? Og det giver jo selvfølgelig også en på føleren, kan man sige, ikke? At folk decideret kommer og takker en for at have lavet noget, et godt produkt til dem, ikke også? Det er det hele værd.